Mine damer og herrer, byd velkommen til Jacob Wilson. Oh, hej. Tusind tak skal I have, mine damer og herrer. God aften og velkommen til showet. Er I glade? Og er I klar til en fantastisk aften? Ja! Jeg har glædet mig så meget til, og må jeg sige, hvor ser I fantastisk ud? Ja, men det er, jeg synes, det er så dejligt. Man kan se, men pigerne heroppe foran, man bliver jo helt... forvildt. Men det er også fordi, jeg står i sådan en vinkel, så jeg kan kigge rimelig meget. Jeg skal tage mig lidt sammen undervejs. Det er dejligt at se, at det kan jeg jo godt lide at se, hvordan at piger, I bare kan gøre noget af jer selv, når I skal ud om aftenen. Det er jo det, I kan bare med kjoler og... smykker og make-up og ting og sager. Men vi har det jo ikke så nemt. Jeg har valget mellem den her t-shirt eller en i rød. Og en skjorte. Det er stort set det. Men fandme med kvinder, I kan noget med make-up og ting og sager. Vi kan sgu godt lide det. Det er heller ikke derfor. Vi er fandme glade for det. Men der er selvfølgelig der er noget make-up, som jeg ikke forstår. Lad os lige prøve at høre en gang. Hvor mange kvinder herinde, prøv lige at klamme en gang, har neglelagt på? Okay. Hvad med neglelagt på tæerne? Hvorfor? Er det pænt? Okay. Er det for at imponere mænd? Du har lange støvler på. Og neglelak indenunder. Så giver det jo slet ingen mening. Men fanden, men neglelak, jeg har aldrig forstået neglelak på tæerne, fordi fødder er jo klamme til at starte med. Og det gør det jo ikke bedre lige at male spidsen rød. Og tæer er det klammeste i hele verden, og negle i særdeleshed. Specielt mænds negle, har I lagt mærke til, hvor klamme de kan blive? Og hvor lange de kan blive indimellem? Der er jo folk, der skal fortælle mig, hvornår det er tid at klippe mine negle. Jeg står og tænker, Jacob, jeg tror, du skal til at klippe negle. Hvad snakker du om? Du har skåret hul i dine sko! For mænds fødder er det klammeste i hele verden. Helt seriøst, hvor mange mænd herinde vasker deres fødder? Nej, der kan I se! Jeg vil skyde på højst, der sidder 2-3 stykker af jer. Resten af os, vi står ude i badet og tænker, nej, der kommer jeg aldrig ned. Jeg spuler dem fra afstand, det er det, jeg kan finde ud af nu. Det er ikke det fede, at hvis afløbet er stoppet, så kan man lige stå og tænke, ej, jeg ruder dem bare lidt rundt i vandet her. Det er godt nok. Hov, der kommer jeg til at pisse på dem, så spuler jeg dem fra afstand igen. Det klammeste i hele verden, mand.